Krossnyt TV præsenteres i samarbejde med Yamaha Store Ringsted. Men det, du skal tage med hjem herfra, det er den her førsteplads i første heat foran Nicolaj M. Hansen. Hvor langt er du bagefter inden Sønderborg? Jeg ved ikke, hvor langt jeg er bagefter. Jeg tror, jeg er ved at være noget bagefter, men det tænker jeg ikke over. Jeg vil bare ned og se, om jeg kan få nogle heat sejre igen. Det var rigtig, rigtig fedt i dag, og kan først stå mållinjen. Det er første gang til DM, så det vil jeg helt sikkert prøve på næste gang også. Tillykke i hvert fald med placeringen. Mange tak. Stefan Kjær Olsen. Det siger ellers skrald og så videre i første hyt, hvor du virkelig er røgnet i jorden. Hvad sker der? Jamen det sker der, at efter den store spids derovre, der er de vandet rimelig meget på bagsiden natten, og Lyngård han skal lige ud med baghjul og ryger lige tilbage igen i mit forhul. Det er hvad der sker nogle gange, og så ryger jeg så i jorden og slår mit knæ der rigtig meget, og ryger faktisk en lille smule ud af led nogle gange, når det er, så det er rigtig ubehageligt at køre med der i første hit, så jeg kører bare stille og roligt hjem og få en 12-plads ud af det, så får lidt point til den samme stilling, så det er sådan set fint nok. Men man bliver lidt urolig for det her knæ, fordi der er en EM-medalje måske på om 14 dage. Du har mulighed for at vinde i Tyskland. Er det skidt med knæet, eller hvordan? Det gik meget bedre i anden hit, ikke, hvor jeg fik tabet lidt op og sådan noget, og havde ikke rigtig store problemer, men jeg kunne selvfølgelig godt mærke det lidt nogle gange, men jeg tror godt, det kommer til at gå, da jeg skal bare lige have lidt ro nu her, og så tror jeg sgu, det er fint igen. Og du bliver dansk mester nede i Sønderborg, ikke? Det satte jeg da i hvert fald på. Så, ja, det er din hjemmebane, det kan jo ikke være bedre. Så tillykke med det der. Rasmus Krogh Jørgensen. Oplevelsen på i dag. Du havde lidt problemer derude med at virkelig close ind på de forreste. Det var en mærkelig dag for mig, synes jeg. Fordi jeg følte allerede fra morgenen, at jeg kørte faktisk rigtig godt. Følte jeg selv. Og jeg kunne presse og lege med cyklen. Og følte mig rigtig godt tilpas, ikke? Men hver gang jeg følte, at jeg lavede en hurtig omgang, så var den bare ikke hurtig nok. Og det var sådan set generelt over for hele dagen, også specielt i anden heat, ikke, hvor jeg ligger efter Mathias. Han har, jeg tror, 6 sekunder på mig eller sådan noget. Føler jeg, at det går rigtig godt og kan presse rigtig meget, men man har svært ved at hente ham. Så egentlig lidt en mærkelig dag, hvor enten så havde jeg bare ikke lige det, der skulle til, eller også så var de andre bare bedre i dag. Men igen på podiet, og jeg tror, jeg har 25 point eller sådan noget op til Stefan, ikke, så vi må se, om forhåbentlig går det der knæ ud af led mange gange flere gange her i løbet af ugen, og så kan jeg måske tage den i Sønderborg, men altså, jeg er godt tilfreds, og det er dejligt at være tilbage jo. Nicolaj Larsen, hvis opskriften det er at være væk sådan 4-5 uger bare ligge på sofaen, så er det da det helt rigtige. Du kommer tilbage for fulde gardin her. Hvad er din oplevelse af i dag? Jamen, det har været en rigtig god dag for mig i dag. Første heat var specielt rigtig godt. Jeg fik en god start og kunne lave et hul, og så døde lidt med lidt armpump og lidt i midten af heatet, men fik kørt en førsteplads hjem, og så anden heat, der kørte jeg så i bomben. Og så var jeg allersidst, og så fik kørt mig op som træer, så jeg er rigtig godt tilfreds med i dag. Så det, du har brugt dagen til, det er et eller andet sted at få lidt køretræning igen, ikke? Jo, altså helt sikkert. Jeg har prøvet virkelig at presse for at komme op i det høje tempo, hvor det gælder om at være deroppe, men det er jo selvfølgelig også hårdt at køre op i det tempo, ikke? Men det har jeg brugt dagen i dag på, så jeg synes, det er gået rigtig godt. Men du snakkede lidt om, at du havde døjet lidt med hovedet også, efter din skade, og så her i dag. Jamen altså, jeg havde efter VM mod Vandal, der blev påkørt og slå hovedet, og en uge, hvor jeg lå på sofaen og lavede ingenting, og så kom jeg stille og roligt i gang, men det var svært, fordi sådan en dag, jeg følte, der gik godt, og tænkte, så lavede jeg en hel masse, men så dagen efter kom regningen, og fik ondt i hovedet, så prøvede jeg at køre ned til Adak i Tensfer, men der røg jeg slog hovedet igen, og så var jeg bare nødt til at tage den pause til to, og så var det to og en halv uge, hvor jeg altså slet ikke lavede noget cykel eller nogen ting. Og så prøvede jeg stille og roligt sidste uge at komme i gang igen og køre svensk mesterskab, og så har jeg fået kørt noget mere den her uge og i en weekend, så det er bare at køre og træne, ikke? Altså, det er det, der er fedt at se, at nu kan man ligesom selv mærke det, når man ikke laver noget, jamen, så kommer man altså bagud, og det er sgu svært at komme op igen, det er sgu meget nemmere at komme bagud, end det at komme op igen. Så det er fedt ved den her sport, at hvis du ikke laver noget, jamen, så er du også bagud. Men et eller andet sted, hvad er det, der skal ske for dig med de kommende opdage her i den kommende tid? Jamen, nu skal jeg op og køre svensk mesterskab næste weekend, som jeg fører det op, og jeg glæder mig rigtig meget til. Og så håber jeg, kan få start i Geilov, for der har jeg fået kørt noget mere for at lave godt, prøve at se, om jeg kan lave et godt resultat dernede til VM. Og så er jeg blevet udsat til VM for hold, hvor jeg skal prøve at lave et rigtig godt resultat dernede sammen med Stefan og Nikolaj. Og så skal jeg køre den sidste DM-afdeling i Sønderborg også, så det ser jeg også frem til. Bare få kørt så meget og slutte sæsonen godt af. Det har været lidt af en op- og ned-sæson for mig i år, men jeg kunne godt tænke mig at slutte sæsonen rigtig godt af. Er der nogle planer for næste sæson allerede nu? Nej, det er der faktisk ikke. Altså, jeg ved ikke helt, hvad der skal ske til næste år. Det er jo svært med økonomi at finde penge til det. Jeg vil selvfølgelig gerne ud og køre VM igen og føle, at jeg hører til det, men det er bare økonomien, der er svært at finde til det. Så jeg tager lidt, som det kommer, og prøver at gøre det så godt, jeg kan her
ser fremad på den her sæson og gør den godt færdig, og så må vi se, hvad der sker til næste år. Brian K. Jørgensen, hvordan var det at være tilbage i MX1? Det var en super fed dag. Jeg er rigtig, rigtig stolt over at kunne lave en rigtig god præstation, synes jeg selv. Har haft en fed dag, god tidskval, og kvarer mig lidt i første hit med at være lidt for aggressiv ned i første sving, og anden hit, det havde jeg helt kontrol over, synes jeg, og så ryger dækket af på sidste omgang, det er jo selvfølgelig lidt uheldigt, men sådan er racing arm med dem, man kan ikke vinde hver gang. Men et eller andet sted, er det sjovere at køre cross nu, end dengang du var professionel? Jamen, jeg ved ikke, om det er sjovere, men kan man sige, det der nok er forskellen, det er jo, at jeg ved, hvad for en effort, jeg putter i det, så jeg forventer ikke. Jeg kan ikke blive skuffet, fordi jeg ved, at jeg ikke kørte 30 minutters hit, siden jeg kørte i Svebøl i en gang i april måned. Så hvis jeg går ud og tror, jeg kan vinde med minimum effort, det vil være nok at presse citronen. Men når så dagen er slut, og jeg har kørt, som jeg har gjort med den energi, jeg har brugt på det, så er jeg selvfølgelig rigtig, rigtig glad. Om det er sjovere, det ved jeg ikke. Jeg har nok bare lært at sige til mig selv, at jeg har nået det, jeg har nået, og er glad, rigtig glad for det. Men man kan sige, at jeg har lært at tage presset af mig selv, og så har jeg lært at være ligeglad med andre folk, hvad de tænker, fordi det handler om mig. Og jeg er 36 nu, og man ved aldrig, hvornår det er slut, så jeg nyder selvfølgelig hver eneste moment, og det kan være den ekstra glæde, kan man sige, i forhold til der professionel, den kommer ud nu, og måske lidt mere min kørsel også. Og så selvfølgelig 100% sikker på, at efter jeg er begyndt som træner selv, også har været landstræner, jamen, så har jeg forstået bedre, hvad teknikken er. Så når jeg kører derude, så ligger jeg også stadigvæk og øver mig på at blive bedre til nogle ting. Og før da jeg var professionel, der havde jeg så meget energi og trænede så meget, så der kunne jeg sgu ikke rigtig blive træt. Men nu skal jeg disponere min teknik meget mere for, fordi jeg har mindre energi at gøre med. Så. Men Brian, nu er det her, du sagde til mig inden det her, at du er i fornuftig form. Lad os nu bare være ærlig. Der er folk, der har set dig køre hver eneste dag på motorcyklen. Du kører næsten Tour de Sjælland på cyklen. Så helt ringen form kan du altså heller ikke være i, vel? Nej, men det er jo altid sådan en argumentation, altså jeg skal ikke stå og lyde, som om jeg er Superman, men ligesom i Ekstrabladet. men jeg har virkelig puttet minimum effort ind, på grund af, at jeg har haft så travlt med min træningsskole, og jeg flyver rundt for Belgien og England, så får jeg selvfølgelig ikke kørt de hit, samtidig med, at når jeg arbejder for Honda Academy, jamen så kører jeg på Honda, og den sidste dag, jeg var ude at teste motorcyklen, det var i onsdag, så fløj jeg direkte til England og skulle køre på en Honda der, Jeg vil sige, at uden at skulle lyde som Superman, så har jeg puttet minimum effort ind, og det vidste jeg også i dag. Jeg skal være 100% fokuseret, og det er også derfor, jeg sagde til dig, at jeg sætter ikke forventningerne for højt, fordi jeg vil nødt blive skuffet over mig selv. Og derfor har jeg sat resultatsniveauet lidt længere nede, end hvad jeg måske kunne være heldig. Jeg har aldrig brugt at køre motocross på held, eller nu håber jeg, fordi jeg har altid vidst, at jeg har været i god form. Men de her løb, jeg har kørt indtil videre i Svebøl og i dag, der er det sådan lidt, nu, der, det er en test for mig selv, men jeg har sindssygt god energi derude, og virkelig tænker over den måde, jeg kører på motorcykel, og det kommer til gode i dag. Det er helt sikkert, hvor jeg fandt nogle rigtig gode linjer, og brugt meget af min teknik med at køre med. Så du afviser ikke, at der kommer en DM-afdeling igen i MX1? Du skal deltage i. Jo. Du skal ikke deltage mere i MX1 ja, til DM, eller hvad? I år? Nej, ikke i år, men en sådan kommende år. Det ved man aldrig. Igen, min tid den er ligesom forbi alt, hvad jeg laver nu. Det er ligesom en bonus, og jeg skal koncentrere mig om min forretning og mine træningsskoler, og det sætter jeg en stor ære i. Og hvis jeg så har tid, og det kan lade sig gøre med familien, jamen så vil jeg selvfølgelig køre et par løb, men nu må vi se. Det er jo heller ikke bedre. Du kan ikke få bedre reklame, vel, for dine træningsskoler, hvis du ligger og kører rundt og vinder her, vel? Nej, jeg vil sige, det er jo det, jeg er allermest stolt af. Jeg kan sige, men en ting er at vinde, men man kan vinde på mange forskellige måder. Men at vinde med en, jeg kalder det en vind, jeg blev så selvfølgelig nummer 3 på grund af bagulforlag, men det var en sejr for mig, og jeg er selv glad for den måde, jeg kørte på, fordi jeg var rigtig smart på den måde, jeg brugte linjerne. Jeg disponerede min taktik og min linje og min kondition ud over hele løbet, og det kan jeg være stolt af, både som kører, men også som træner, man kan give nogle gode råd videre til de unge kører.